Hej elever. Den her video den giver en introduktion til erhvervspraktik, hvad man får ud af det og hvordan man finder en praktikplads. Erhvervspraktik det er en mulighed for at få fri fra skole og komme ud og arbejde i en virksomhed i stedet for. Det var typisk en uges tid i 8., 9. eller 10. klasse. Du bliver ikke betalt for at være i praktik, og du får heller ikke en karakter ud af det. Men i stedet for så får du noget meget mere værdifuldt ud af det. For det første så kommer du til at opdage nye typer af virksomheder og jobs, så det kan forhåbentlig inspirere dig til, hvad du måske har lyst til at arbejde med i fremtiden. Derudover så kommer du til at lære mere om dig selv, dine styrker, hvad du synes der er sjovt. Uanset hvilken virksomhed som du kommer i praktik ved, så vil du få en fornemmelse for, om du for eksempel foretrækker at fokusere at arbejde inde på et kontor, eller om du foretrækker at tale med mange mennesker i løbet af dagen, eller måske at bruge kroppen i et mere fysisk job. Du vil også forbedre dine sociale færdigheder og få mere selvtillid, fordi du nok kommer lidt ud af din komfortzone og bliver presset lidt ved at være i praktik. Og som bonus, så kan det også være, at virksomheden tilbyder dig et fritidsjob eller en læreplads, hvis du har gjort et godt indtryk. Lyder det som noget, du har lyst til, så er næste skridt at finde en virksomhed, som du er interesseret i at arbejde hos, og spørge dem, om de vil tilbyde at have dig i praktik. Den nemmeste metode til at få en praktikplads, det er ved at spørge dine forældre eller andre voksne, som du kender, om de har kontakt til en virksomhed, som arbejder med noget, du er interesseret i. Alternativt, så må du selv på jagt. Det kan du gøre selvfølgelig ved at søge rundt på nettet, cykle rundt i byen, eller så kan du bruge elevpraktik.dk. Inde på elevpraktik.dk, der finder du en oversigt over alle virksomheder i Danmark. Du kan nemt filtrere virksomhederne efter dit område og dine interesser. Derfra så klikker du bare ind på virksomhederne for at læse mere om dem. Og til sidst, så kan du trykke på ansøg-knappen, som vil guide dig til, hvordan du kontakter virksomheden og hvad du kan sige. Og når du så til sidst en gang har fået tilbudt praktik hos en virksomhed, så er der også et par ting, du skal huske, inden du starter i praktikken. Der skal udfyldes og underskrives sådan en praktikaftale, som gør, at staten de forsikrer dig, mens du er i praktik. Du kan spørge din lærer eller din uddannelsesvejleder, hvis du er i tvivl om, hvor du finder den her aftale. Derudover så er det vigtigt, at du læser grundigt op på virksomheden via deres hjemmeside eller via deres sociale medier, så du har en god forståelse for virksomheden, deres produkter og deres branche. Og baseret på den viden, så kan du forberede en liste af spørgsmål, som du gerne vil stille til virksomheden under din praktik, samt måske en liste af arbejdsopgaver, som du er nysgerrig på at prøve. På den måde så får du meget med ud af din praktik, og virksomheden de bliver imponeret over dig. Hvis du har flere spørgsmål, så kan du finde mere information inde på elevpraktik.dk. Held og lykke!